Hej alle sammen og hjertelig velkommen til den her video. I dag der skal vi lave en Project Pan update, fordi at nu er det gået 2 uger, og så tænkte jeg, nu vil jeg vise hvad jeg har nået og hvad jeg har brugt osv. Jeg vil ikke sige at jeg er fuldstændig overvældet over mig selv. Jeg synes faktisk ikke at jeg har klaret det særlig godt, men jeg har gjort nogle fremskridt. Nogle der kan man se det, og nogle kan man ikke se det. Det er lidt nemmere at se det på dem, hvor jeg faktisk har kunne lave streger i forhold til mine cremeprodukter, så kan man ikke se det store fremskridt. Men jeg har brugt dem. Hvis du ikke har set min intro, så synes jeg, at du skal klikke på det link, jeg har nede i beskrivelsesboksen, hvor du så kan se, hvor meget proces og sådan noget, jeg har i de her produkter. I min intro, der nævner jeg også, at jeg har lavet den her liste, hvor jeg har nævnt alle produkterne, og så tager jeg dem egentlig bare fra en ende af, og viser jer dem. Der er ikke nogen produkter, jeg har brugt op, som jeg sagde før. Jeg har lavet lidt proces på dem, men det er ikke det store. Det første produkt, der står på min liste, det er den her lipgloss fra L'Oréal, og det er deres Glam Shine Sorbet i farven Pineapple Sorbet. Jeg har lavet et okay stykke i forhold til, at jeg faktisk ikke har brugt det særlig mange gange. Så det er et produkt, jeg faktisk det er et produkt, jeg vil tro, at jeg godt kan bruge op. Men det kommer nok til at tage virkelig lang tid. Jeg vil virkelig prøve at fokusere på den her i de næste 2 uger. Så prøv at få noget ordentligt fremskridt på det her produkt. Den her concealer, jeg er træt af den. Jeg er virkelig, virkelig træt af den, fordi jeg glemmer simpelthen at bruge den. Men når jeg så har brugt den, så har jeg også brugt den under mine øjne. Om aftenen, så kan jeg godt finde på at bruge den her i mine T-zoner, på mine urenheder og under mine øjne osv. Jeg kan godt lide at have den her dækning, selvom jeg faktisk er alene om aftenen. Og så bruger jeg den som en concealer over hele ansigtet de dage, hvor jeg bare er hjemme selv. Men den er still going strong. Den er der endnu, og jeg glæder mig til, at den er væk. I min intro der nævnte jeg også, at jeg var bange for, at det her det blev en fail. Og helt ærligt, det tror jeg også, det bliver. Jeg har spidset den 1 gang. Og jeg skal faktisk til at spidse den 1 gang til. Jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg skal sige, at jeg kan måle den her, fordi det kan jeg ikke rigtig. Men i min intro, der var starten ved W'et, sådan at den var lige ved W'et. Og nu har jeg halvdelen af W'et tilbage. Og det er cirka 1 gang, hvor jeg spidser min blyant. Hvis jeg bare prøver at huske den at bruge i min vådkant, og nogle gange som en eyeliner oven på øjenlåget, så skal det skal nok lykkes mig at bruge den op. Jeg skal bare huske det. Jeg skal virkelig bare huske at bruge den. Så har jeg den her puder fra Manhattan Clear Face. Og helt ærligt, så kan man ikke se noget proces, men jeg bruger den hver dag. Jeg bruger den, når jeg ikke har særlig meget makeup på. Jeg bruger den, når jeg har meget makeup på. Jeg har brugt den i dag. Jeg bruger 3 forskellige slags bronzer. Jeg bruger min creme bronzer. Jeg bruger den her, og så bruger jeg en konturfarve. Og den er der bare stadigvæk. Og den er bare så pudret, at man skal ikke bruge særlig meget, før det ser mega mærkeligt ud. Så jeg håber lidt, at jeg kan bruge så meget af den som muligt nu, og så at den passer mig i hudfarven her til foråret og sommer, så jeg kan bruge den endnu hurtigere op. Så har jeg min foundation, og helt ærligt, så har jeg ikke brugt den hver dag. Jeg brugte den hver dag, da jeg var nede i Tyskland. Jeg har bare ikke haft energi nok til at skulle lægge et full face hver dag. Men alligevel så har jeg brugt sådan et godt stykke af den, så jeg er overhovedet ikke i tvivl om, at jeg godt kan bruge den her op. Jeg har brugt sådan et fint stykke af den, og det er jeg faktisk rigtig, rigtig glad for. De fremskridt, som jeg er allermest excited over, det er faktisk på den her læbepomade, og jeg har brugt et godt stykke af den. Og det overrasker mig faktisk virkelig meget, fordi det synes ikke, at jeg bruger den tit og sådan noget, men jeg vil ikke synes, at det var sådan helt vildt voldsomt. Men jeg er rigtig, rigtig glad for den her proces. Og hvis jeg bare bliver ved sådan her den næste måned, så kan jeg godt hurtigt bruge den her op, og jeg er virkelig glad for det. Min næste ting, det er min parfume fra Christina Aguilera, og den hedder By Night. Jeg har brugt den hver dag. Jeg bruger den faktisk rigtig tit. Jeg har dog kun brugt sådan en lille bitte stykke af den, hvilket jeg synes er virkelig, virkelig mærkeligt. Men ja, jeg bruger den hver dag, og nu begynder den at gå lidt langsommere, fordi den begynder at være bredere hernede.
Men jeg bruger den hver dag, og jeg håber bare, at jeg kan bruge den op, fordi den er virkelig, virkelig gammel, og jeg gider bare ikke have den mere. Det næste, jeg har på listen, det er min deo fra Hugo Boss. Jeg har gode fornemmelser omkring den her, fordi jeg har brugt sådan et godt stykke af den, og jeg kan stadigvæk ikke helt vildt godt lide den, men jeg synes, den er fin nok, og jeg er glad for, at jeg har lavet det fremskridt, jeg har. Og jeg kan godt fornemme, at jeg godt kan bruge den her op. Så kommer vi til den her deo fra Elf i St. Lucia, den creme version. Jeg vil ikke sige, at jeg har brugt den mega meget, og jeg har ikke brugt den hver dag overhovedet. Men jeg har brugt den de dage, hvor jeg ikke har brugt særlig meget makeup, men bare gerne vil have lidt glød og sådan noget til ansigtet. Den er rigtig, rigtig fin, og det er en meget, meget naturlig deo. Og jeg er begyndt at gå lidt fra det med børsten, med at dyppe børsten ned i, men jeg påfører den med mine fingre først, og så blinder jeg ud med min børster, og det fungerer rigtig, rigtig fint for mig. Det tror jeg bare vil hjælpe med at bruge den op hurtigere. Så det er det, jeg vil gøre fremover. Og så vil jeg prøve at se, om jeg ikke kan bruge den hver dag, fordi jeg kan faktisk godt lide det som en base, og så pudre ovenpå, og så blås og kontur ovenpå igen, som pudderprodukter selvfølgelig. Så jeg synes, det her er en rigtig, rigtig god base til tingene, og så de er ikke helt vildt kraftige i farverne. Jeg vil rigtig gerne bare ramme bunden på den her. Jeg ved, jeg ikke kan bruge den op i løbet af det her halvår. Men jeg vil rigtig gerne bare prøve at ramme bunden, fordi jeg har aldrig prøvet at ramme bunden på en bronzer eller en blush før. Så det vil bare føles rigtig godt, hvis jeg kunne ramme bunden på den her. Det sidste, det er en håndcreme, og det er jeg faktisk rigtig glad for, at jeg har noget proces at vise jer, fordi jeg har fået al luften presset ud her, og så er jeg hernede til nu. Jeg ved selvfølgelig ikke, om det var der, jeg startede før, fordi der var stadigvæk luft inde i, men jeg bruger den hver dag, og jeg bruger den flere gange om dagen, så jeg er rigtig, rigtig glad for, at der faktisk er noget fremskridt at vise jer. Og det giver mig bare motivation, hver gang jeg kan se, at der er fremskridt på et produkt, så motiverer det mig til at blive ved med at bruge det op og blive ved med at opdatere jer på mine produkter. Så ja, det var egentlig det sidste produkt, og jeg har ikke rigtig mere at vise jer, så jeg håber, I kunne lide videoen, og I fandt det interessant ved at høre mine fremskridt, selvom der ikke var mega meget at vise jer. Men der var en lille smule, og jeg kæmper med at bruge de her produkter op. Det gør jeg virkelig. Det er helt klart en udfordring for mig, og jeg håber virkelig, at jeg kan bruge nogle af de her produkter op, selvom det nok kommer til at tage lidt tid, har jeg fundet ud af. Og jeg gider ikke rigtig overbruge mine produkter bare for at bruge dem op. Jeg vil faktisk gerne nyde mine produkter, og det føler jeg, at jeg faktisk gør. Så ja, hvis du kunne lide den her video, så må jeg rigtig gerne give det et like. Det betyder rigtig meget for mig. Og så ses vi egentlig bare i min næste video. Hej hej!